Jamen, jeg er med i NoCast-projektet, fordi jeg vil meget gerne kigge på, hvordan fodersammensætningen kan påvirke infektioner med indvoldsorm i grise. Det er sådan, så både indendørs og udendørs grise, så findes der masser af indvoldsorm, og det betyder noget for produktionen. Det kan påvirke bakterieinfektioner, og vi vil jo gerne ligesom forbedre produktionsforholdene. Desværre er det sådan, så at jo bedre vi gør det for grisene, så er der også en tendens til, at vi gør det bedre for parasitterne. Så det gælder for os om at finde nogle løsninger, nogle muligheder, hvor vi kan kontrollere parasitterne, sådan så at vi holder det nede på et niveau, hvor det ikke betyder så meget. Hverken for grisen eller for producenten. Og det vi er i gang med her i dag i projektet, det er, at vi har et forsøg kørende, hvor vi prøver at manipulere med fodersammensætningen. Og vi ved, at hvis man giver mange fermenterbare kulhydrater i fodret til svin, så kan man skabe nogle forhold nede i tarmen, som ikke er særlig gunstige for parasitterne. Så vi prøver nu her at putte noget cikorierod i fodret, og så ser vi, hvor mange parasitter vi så kan genfinde i tarmen. Derudover så prøver vi noget nyt, som går på, at vi vil også gerne se, hvordan påvirker fodersammensætningen immunsystemet i grisen. Det vil sige, kan vi gå ind og manipulere med immunsystemet og skubbe til de rigtige processer, og dermed gøre grisen bedre til at kontrollere parasitinfektionerne selv. Og endeligt så har vi det formål, at vi vil meget gerne blive lidt klogere på, hvordan grisens parasitter rent faktisk går ind og påvirker grisens immunsystem. Så vi kan gå ind og måle på, hvilke gener, der bliver udtrykt nede i tarmen. Og så kan vi se, om grisen kan gå ind, eller parasitten kan gå ind og påvirke immunsystemet, sådan så at grisen faktisk ikke er i stand til at udstøde ormen. Der er rigtig mange parasitter, som udløser et meget kraftigt immunrespons i grisen. Men den parasit, vi arbejder med i dag, som er knudeormen, gør noget helt andet. Og den går faktisk nok ind og trykker på nogle knapper, på nogle dele af immunsystemet, som gør, at grisen kan opbygge nogle meget store kroniske infektioner. Og det giver også lidt grundviden om, hvordan kan vi så eventuelt hjælpe grisen til at bedre kontrollere infektionerne på sigt.